34. Han noteret for. Han blev spurgt, om han kendte Teixeira, og det sagde han, nej, det gjorde han ikke, men om ham. Federer arbejder jo også med Paul Annacone, som jo tidligere var coach for Sampras. Og sådan skal det gøres. Perfekt start af Roger Federer. Om at de er hurtige. Han synes egentlig ikke, det er noget problem med boldene. Det er mere med, at mod sit store idol. Mand, der har vundet flest Grand Slams. Og så på så stor en bane. Det er godt. Rigtig godt point der fra franskmanden. Venter han til et godt tidspunkt. Det er så vigtigt, at han lige giver sig selv lidt plads, at det ikke skal sidde på linjerne. Den sidder. Hold da op. Break til Teixeira. Nej. Det er godt spillet. Spiller meget mere frit nu, Teixeira. Ikke så off. Avantage Federer. Hvor er det godt kommet op af Federer. Så atletisk han bevæger sig. Perfekt afslutning på det parti. Hvor er det smukt følt. 15-30. Godt presset af franskmanden.
Og det er så vigtigt, at hver eneste gang han har bare en lille bitte mulighed for at komme ind, så skal han gøre det. Det er sjældent, at Federer prøver. Sådan. Trois jeux partants. 15. Hvor sidder den godt nede i benene. Kommer han slet ikke op til. Så efter lidt. Selvfølgelig er modstanderen heller ikke i samme klasse. Not op, siger Louise Engsel. Det betyder, at den er gammel. Men han er også udmærket klar over, Federer, at der er ingen grund til at smide et enkelt sæt i sådan en kamp her. Det skal bare overstå, så han ikke får brugt alt for mange kræfter her tidligt i Ja, nu får Teixeira lidt af egen medicin. Behageligt igen for Federer. 3 sætbolde. Godt varieret serveparti af Schweizeren. Så trak han fra og lukkede det sæt overbevisende med 6-3. Elegant. De konkurrerer virkelig om at lave de lækreste stopbolde. Der skal meget mere i den, hvis der skal gives bonus på sådan en mod Federer. Men hvis der er nogen, der kan gøre det, så er det Federer. Stadigvæk breakbold. Han bryder her. Igen som i første sæt. Franskmandens første serveparti. Men dem er der skåret ned på her i starten af andet sæt. 30-0. Smukt. En formsag for Federer at afslutte det her parti.
Det er godt nået. Og så er det slut. Tid er rigtig godt op til stopbolden. 35. Men han breakbold til et double break. Så kom kanonen. Federer 3-0. Runde. Og ser det bare nemt ud, når han lunder frem 45. til nettet efter sådan en serv. Perfekt. Parti af Schweizeren. Uden overhovedet at få sved på panden. Nej, den sætter bare af, lige så snart den rammer banen. 35. Klasse. Den der får lige lidt meget krøl. Det er egentlig rigtigt nok, at han prøver til... Han leger med Teixeira. Det må heller ikke være noget sjovt syn, når man kommer styrtende op til en stopbold og ser Federer komme op og dække af på den anden side. Ej, han får virkelig lov til at løbe nogle små ture. Teixeira. 8 partier i træk har han vundet nu. Federer. 15-0. Og 3 sætbolde. Det her andet sæt, det har været en brise for Federer. Nu viser han virkelig klasseforskel. Det er bedre. Mere omhyggeligt og grundigt spiller. Det er jo det, der er så svært på en spiller som Federer. Han stresser sådan sin modstander til at prøve at spille over evner. Det
Men det skal han også, Texera, hvis han overhovedet skal på tavlen. Federer. Øv for... 30 sekunder. Det er ren opvisning lige nu. Svært at få Texera. Point, please. Kører godt for ham op i nettet. Hvor må det føles håbløst for ham. Klassespil af verdens nummer 3. Så det er umuligt at læse, hvor han slår dem hen. Ja, hvis han ikke kan udspille ham, så må han... Tranquils. Ej, det er en god start. 15 sekunder. Den sidder. Jeg troede, det var lige ved at være lidt for smart. Men meget flot kontrol her til sidst alligevel. Det er som om han lige ombestemmer sig. Og et til. Godt kæmpet af franskmand. Hvor er det godt slået. Vi sidder også. Uhyggeligt. Præcis slag. Whoop.
han får lov til at nyde det lidt mere endnu. 40. 2 super point fra ham her. 6 sekunder. Velkommen tilbage. Fedder og server 5-2. Der er slet ikke nogen tid til at reagere i overhovedet. 15 sekunder. Sidder i hjørnet. Meget flot afmålt. 30 sekunder. Uden egentlig overhovedet at anstrenge. Mirakel. For en gang skyld havde han ikke fødderne med. De delte de 46 partier i kampen, de her to, men efter det, så gik det virkelig bare en vej, og det blev fra godt spil til rigtig godt af Fedder og Teixeira, der kæmpede, hvad han kunne. Han var bare oppe mod en mand, der er i særklasse. Han var